Jeg er blevet hyret til at give jer det, der hedder en pep talk. Hvor I sådan bagefter, så tænker I bare, åh, jeg kan redde verden, jeg kan virkelig... Jeg forstyrrer på det hele, når jeg har hørt ham der, Anders Morgenthaler, tale. Det gør I ikke. Fordi jeg er bare en gammel mand, der står og siger alt muligt til jer, ikke? Hvis vi gerne vil lave vores værdier om, hvis vi gerne vil redde verden, så er det vigtigt, at vi begynder at se verden på en anden måde. At man interesserer sig for noget, der kan oplyse en om det. Og ikke bare det, man bliver præsenteret for på f.eks. sociale medier. Det er altså alle sammen, der skal redde verden. Du kan ikke klare det alene. Det er alle, der skal gøre det her sammen. Så det første, I kan gøre, det er at stille krav til alle rundt om jer, om at de deltager i at redde verden. Vi skal ikke forbruge på samme måde. Det betyder ikke, at vi skal holde op med at forbruge. Det betyder bare, at vi skal holde op med at købe alt muligt lort, som er ligegyldigt. Så prøv at høre, det er mandag. I tænkte ikke, I skulle redde verden i dag. Det blev det, I skulle. Tak fordi jeg måtte komme og snakke med jer. Og have en fantastisk dag alle sammen.